Godmorgen og velkommen til. Her er vi klar med en nyhedsopdatering på DR. Flere internationale styrker er på vej til Grønland for at deltage i den NATO-øvelse, der i disse dage foregår i landet, blandt andet fra Frankrig. Og lad os så tage et overblik over, hvad dagen i dag ellers byder på. I Folketingssalen der er der spørgetime med Mette Frederiksen. Jeg giver nu ordet til statsministeren. Efter en højdramatisk uge for Grønland og Danmark svarer statsministeren på spørgsmål fra Folketingets partier. Det sker mellem kl. 13 og 14, og du kan følge med på både DR2 og DRTV. Håndboldherrerne møder Portugal i den sidste kamp inden mellemrunden ved EM. Det danske landshold er allerede kvalificeret til mellemrunden, alligevel så er det en særlig dag for særligt én spiller. For Mathias Gidsel spiller kamp nummer 100 for landsholdet. Så jeg har kun været her i 5 år på landsholdet, og det føles som en evighed for mig. Men det er selvfølgelig 100 fantastiske landskamp, og jeg håber, at der kommer 100 mere. Og FC København spiller årets første kamp af betydning, når holdet møder Napoli og Rasmus Højlund i Champions League. He is in a club and is in a team and with a coach that use him in exactly the way that Højlund should be used. Rasmus Højlund er udlånt til Napoli fra Manchester United, der har scoret mange mål siden skiftet, så han melder sig i den grad klar til at møde Københavnerklubben. Jeg har glædet mig rigtig meget til den her kamp, lige siden at jeg vidste, at jeg skulle spille for Napoli. Gravide, der er udsat for partnervold, bliver i højere grad hjulpet af deres jordmor. Det viser ny forskning. I 2021 begyndte man i Region Syddanmark at screene gravide for, om de bliver udsat for partnervold. Og det viser, at hele 8,5% af de adspurgte kvinder er udsat for fysisk eller psykisk vold, eller oplever voldsomme konflikter i hjemmet. Og det er både bemærkelsesværdigt og vigtig viden, lyder det. Hvis man gik udenfor i aften, så havde mange af os faktisk mulighed for at få lidt af en oplevelse. For flere steder i landet, der lyste himlen nemlig op i grønne, røde og lilla nuancer på grund af et kraftigt nordlys. Nå, Simon Brix, der er lidt at leve op til. Du har du med at komme med noget grå og skyet vejr. Hvad har du i dag? Ja, det har du fuldstændig ret i, Helle, men du havde altså også det helt rette ord, da du kaldte det meget kraftigt. Normalt så skal vi altså langt længere mod nord, altså op ved vores skandinaviske naboer, for at kunne opleve det med det blotte øje så klart. Men det har altså været en meget klar nat. Det er derfor, det har været muligt at kunne få nordlys i så store dele af landet. Normalt så kan et par skyer jo bare spolere oplevelsen, men det har altså været de helt optimale omstændigheder for at kunne få sådan en flot oplevelse. Jeg sov desværre selv på det tidspunkt, men det kan man også bare nyde så ved at stå tidligt op og så kunne opleve de her ganske kolde temperaturer. Lige nu helt ned til minus 8 mål lige nord for Randers, så det er altså en rigtig kold morgen mange steder, og faktisk ikke nogen steder med temperatur over frysepunktet med undtagelse, altså Vendsyssel, der lige ligger under skyerne lidt endnu, og derfor altså har sådan 1 grads varme de næste stykke tid. Ellers i resten af landet skal vi altså ind og passere middag, inden vi kan se, at vi lige kort vej over sådan 1-2 graders varme. Eftermiddagen igen, den vil altså dykke ned under, så der kommer vi til at opleve, at det altså vil være en kold omgang. Dog knap så kold, som det altså har været her i den forgangne nat.